Side 34, opgave 4. Opgave 4 starter på samme måde som opgave 3 på side 33. Du skal lave to forskellige linjer ud fra disse to sæt koordinater. Når du har gjort det, skal du skrive koordinaterne til en linje, som står vinkelret på linjen C. Linjen C er navnet på en af de to linjer, du skulle lave i starten. Når en linje står vinkelret på en anden linje, betyder det, at den laver to rette vinkler der, hvor de mødes, sådan her. Hvis linjen ikke står helt lige på, bliver vinklerne ikke rette, men i stedet bliver den ene stump og den anden spids. Du skal altså tegne en ny linje selv, som står vinkelret på linje C. Når du har gjort det, finder du to koordinater, som ligger i hver ende af den linje, du lige har tegnet, og skriver dem her. Husk at tegne din linje ved at bruge prikkerne i koordinatsystemet. Prøv nu selv at lave opgaven.